Jeg ja, får min øh, handels, ganske almindelig øh, treårshandelsuddannelse, som det var dengang. Øh, og øh, jamen, der gik man jo både på arbejde og så på skole noget af tiden og så videre. Og det gør man til dels også den dag i dag. Men øh, jeg øh, synes, det var spændende. Og øh, mens jeg var i lære, fik jeg min egen afdeling og så videre. Med, og det var tilfældigvis sammen med, med dyner og madrasser, at jeg, jeg skulle øh, være, være an, hvad skal man sige, ansvarlig for. Øh, det er jo nok der igen, at, at interessen den blev øh, skabt, at min gamle lærermester gav mig ret fri øh, rådighed til at selv at lave annoncer og selv at tage ud på fabrikkerne og købe ind og sådan noget. Øh, det tror jeg, det er jo det der, jeg kunne se, at, at at det er meget vigtigt, at man får den der øh, frihed en gang imellem. Frihed selvfølgelig under ansvar. Jeg kom da samtidig til at købe alt for meget ind, og, og øh, man vidste ikke, hvor man skulle gå af varerne. Så måtte man jo holde ekstraordinært længe åbent, og, og kunne få det solgt over en weekend, så at tingene kunne normaliseres igen. Øh, det er det der, hvis man, man sætter sig selv lidt under pres, så, så skabes der også flere løsninger. Øh, så øh, de små grå celler, de arbejder lidt hurtigere. Og, og det tror jeg mange gange der igen, at, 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 øh, at man får øh, lidt mere kreativitet. Jeg tror mange kender det selv fra, fra skolen af, at øh, det var mange gange, at når man havde nogle opgaver, sådan havde jeg da i hvert fald, at, at så skulle de laves i, i sidste øjeblik. Men, men det tror jeg, det er fordi, at så kører adrenalinen lidt hurtigere, og så skabes der mere kreativitet. Hvis du ved, at du har otte dage til, til noget, jamen, så har kroppen og sjæl jo ikke behov for at, at, at blive mere aktiv. Så øh, det der med at hele, det tror jeg, det drev mig igennem alle årene, at jeg hele tiden har presset mig selv lidt til, at øh, der skulle ske lidt mere end næsten, hvad der, hvad der var. Æh, rimelig eller <tøk> normal, men det gav mig det der kig til at finde nogle spændende løsninger hele tiden. Det med at, at starte egen virksomhed, det er vel noget, der kommer hen ad vejen. Det kan være allerede der, hvor jeg får min første succes med, Og at, at min lærermester giver mig lov til selv at tage ud og købe ind og selv prissætte og selv lave annoncer osv., det er det nok for få virksomheder, og man får lov til det i, i så tidlig ung alder, men, men jeg tror, at det er der, man, man øh, fik fornemmelsen af, at øh, hallo det her, det, det kan jeg godt. Og så kommer det jo også hen ad vejen af, at øh, man. Altså, efter jeg var udlært af det at komme til Aalborg og øh, nogle gode steder og nogle rejselsfulde steder at arbejde <tøk> inden. Altså det første sted, jeg, jeg, var, altså da øh, åbnede jeg munden og sagde, jeg vil, jeg synes, vi skal gøre sådan og sådan. Og så siger min chef, de skal ikke synes, Larsen, altså, de skal bare gøre, så skal jeg nok synes. Og så fortsatte jeg dog sætningen efter ham og sagde, jeg synes nu alligevel, her skal vi ikke lægge nogen mennesker ud, men, men jeg synes nu alligevel, at jeg vil have lov at se mit job op. Fordi allerede der kunne jeg se, at øh, sådan en menneske kunne jeg ikke arbejde med, altså det havde, havde den uh, måde. Jeg fik så med, uh, andre sidenhen, andre spændende arbejdspladser. Uh, så 28-årig uh, var jeg uh, på studietur og fik jeg lov til at min chef uh, til USA og Kanada og så, hvad udviklingen var derovre. Jeg var i Frankrig og se om uh, uh, forskellige nye uh, koncepter, hvor man satset mere på, på egne mærkevarer og så videre og, og øh, jeg fik lov til at, at opleve en hel del jeg så hvad der var ude omkring og det kan jeg se, det eksisterer jo ikke i Danmark og det var jo der jeg sagde til mig selv, jamen hvorfor laver man ikke det i Danmark øh, og øh, jamen så fik jeg muligheden jeg jeg har nok haft uh, trangen til det uh, længe inden da. Men igen er man nødt til at se ind i sig selv. Hvad magter du selv? Hvad kan du selv? Jeg har jo ikke den store økonomi, så uh, jeg kunne ikke bare gå ned i banken og låne en masse penge til at og åbne en masse butikker. Men altså, jeg fik at opspare lidt igen med selv at bygge uh, vores første hus. Der blev noget friværdi i den, og så videre. Og så jeg planlagde det jo nok over en fem år. Jeg vidste godt, at det var der, jeg ville, ville uh, ende. Uh, men jeg planlagde det nøje at, over, nogle år. Uh, det var lige fra at, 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 få respekt ved sin leverandør, ved sin omgivelse, fordi dem skulle jeg jo bruge siden hen, blandt andet til noget kredit og, og, og den slags. Så, uh, de, skulle, de skulle have tillid til mig. Så det der med, at unge mennesker på 20-22 år, når de snart er kommet ud af skolen, at de skal springe ud og være selvstændige. Det, det er jo det fraråd. Man skal have skabt respekt i sin, i, i sin uh, handelsverden, eller i sin, det er lige meget om det er handel, eller hvor det er. Uh, ellers får du ikke opbakningen til, til det, du er i gang med. Og slet ikke, og hvis du også mangler økonomi, så er du nødt til at, at have en anden ressource uh, end en krone øre. Og det var så den her øh, respekt. Flere og flere begyndte at spørge mig efter, Jamen, øh, hvorfor starter du ikke selv, osv.? Jeg siger, Jamen, jeg har jo ingen penge til det. Øh. Og så fik man jo snakke lidt med leverandører, om hvor lang kredit de ville give. Og, og Så sådan hen ad vejen, så synes jeg, at nu, øh, nu er tiden nok inde. Og... Øh, så gik jeg jo i banken, og det, det kan godt være at de grinede lidt indvendigt. Jeg, jeg havde lavet en fin øh, målsætning og hvordan øh, jeg vil øh, køre det frem i, din, i de næste fem år og vil da have 40 butikker. Og de har det nok smilet et eller andet sted, når man ingen penge har faktisk talt. <clears throat> Men øh, vi fik en fornuftig snak, og jeg fik skrabet sammen, øh, der skulle, dengang der kunne man starte et APS op for 30.000, men aktieselskab kostede 200.000. Men øh, jeg insisterede på, at det skulle være et aktieselskab. Dengang havde APS sådan en lidt lødig klang. Øh, men så sagde jeg, at jeg prøver at skulle. Øh, Hvorimod i aktie sådan der skulle mere kapital til sig. Så, så der kunne man nok øh, få bedre kreditter, øh, hvad jeg absolut havde behov for. Så derfor valgte jeg fra starten, at der skulle de 200.000 til. Det kunne jeg så ikke helt få. Men så havde jeg en par af mine arbejdskammerater, og de gik så med os. De kunne skaffe 50 hver. Så på den måde fik vi startkapitalen til til den første butik. Og så gik det jo slag i slag med det her med leverandøren, for du når jo ikke langt til en butik med, med 200.000 kroner. Så du skulle også have den her jeg øh, respekt ved, ved leverandøren, at de troede på dig. Fordi det kunne godt være, at du kunne lige få til den første butik, men hvad så med, med de andre 39, der skulle, der skulle op og stå? Så, øh, jeg skabte mig en god øh, tillid med leverandøren, at, så de troede på det, så de kunne give mig I første omgang. Men jeg at jeg kunne klare mig med fire må øh, tre måneders Øh, kredit, så havde jeg jo... Det, det gik også nogenlunde, men jo flere butikker, der, der blev, jo, jo sværere var det at få hele i, i igennem. Og så i stedet for at stikke hovedet ned i busken, øh, som en anden strus, så, så valgte jeg, at jeg kunne se, at om tre måneder eller noget, så kunne jeg altså ikke betale, hvad jeg skulle. Øh, men så valgte jeg at gå ud til leverandøren og fortælle det tre måneder i forvejen. Jeg kan se, at med den, det tempo, vi er på osv., der holder det her ikke. Så jeg skal vide nu, om jeg kan få en måneds ekstra kredit. Og jeg tror faktisk, at alle sagde ja. Hvis jeg havde ventet de tre måneder, til de begyndte at rykke for pengene, så tror jeg ikke, at der er nogen som helst, der ville have. Så det er også den her med åbenhed og troværdighed, at det, det, det er vigtigt, at man skaber det. Så øh, jeg fik de kreditter næsten, som jeg skulle have, og på den måde kunne, kunne komme videre. Øh, banken hjalp på de måder, de kunne, men øh, banker er jo altid låst fast. Øh, langt hen ad vejen, øh, det, det er jo begrænset, hvor meget øh, købmandskab der er i dem. Det har jeg før været til deres årsmøder og noget at fortælle dem om, at øh, købmænd, det bliver de aldrig. Og det synes jeg også, man har kunnet se her i de sidste par år, at, at øh, det, det, er ikke, det er ikke det de skal lave. De øh, skal holde sig til øh, det de er bedst til. Men øh, jeg fik ham og mig igen. Jeg var øh, på et tidspunkt kunne jeg ikke komme videre fordi jeg ikke havde mere kapital. Så øh, var det en der fortalte, at over i London. Der kan man låne øh, til sådan noget øh, med til risikovillig ka kapital Så jeg, tog jeg nogle budgetter og noget med derovre og fortalte min idé til, til de gutter derovre. Og, og, de synes det lød meget fornuftigt og så, hvad jeg havde lavet ind til dator der. Og så lånte jeg nogle millioner der, øh, men til 25 procent i rente. Øh. så øh, det var bare med at igen at presse sig selv og løbe endnu stærkere, fordi jeg skulle altså have de her betalt tilbage absolut hurtigst muligt, fordi det var jo nemt sige, når man ikke engang havde 25 i avance, så var det jo svært at, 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 betale så stor en rente. Det lykkedes at komme over det, det punkt der, og så, ja, så er det jo gået slag i slag. Men i 1979 åbner den første jysk sengetøjslager i Aarhus. Kan du prøve at fortælle, fra, den, fra, fra, det tidspunkt, hvor ideen bliver født, til du står, og, og dagen er, er kommet, nu åbner butikken, den første butik, som du har drømt om. Den åbner i Aarhus. Hvad, hvad, var det for en dag for dig? Jamen, det var, det var den største dag i mit liv. Altså, det var, jeg, jeg var jo klar over, at det var, det var knald eller fald. Selvfølgelig havde jeg jo troen på, at, at, at det var lige nøjagtigt just sengetorslaget, der manglede i, i, i dengang, i hvert fald i Danmark. Så jeg havde en god god mavefornemmelse, men man var jo drønspændt. Det hjalp allerede tidligere om morgenen, da der stod 200 mennesker udenfor og, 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 ville ind og handle. Og, om aftenen, da vi talte kassen op, jamen, der kunne jeg egentlig sige, at den, den, er god nok, den her. Altså, når man en gang kan trække kunder til, jamen, så er det jo bare at følge, is. bare, bare, men at følge samme linje. <coughs> Så øh, om aftenen med en en gigant omsætten, der var jeg sikker på at det var hjemme. så, så allerede der luy øh, resten af medarbejderne øh, køre videre der, og så måtte jeg ud og, og, og finde den næste butik og den næste butik, fordi øh, jeg se, det var det var mere at, og og køre videre på bølgen. <tryk> så øh, allerede den første måned åbnede vi tre butikker, og de blev da alle sammen en, en succes, øh, selvom de havde forskellige størrelser. Altså den mindste butik, <tryk> det var nummer to nede her sund, der kunne ikke finde lokale, der var mere end 40 kvadratmeter. <tryk> og den nummer et havde 500 kvadratmeter. Så, så det, var, det var lidt svært at have det samme så mange, men... Øh, <tryk> Det, det, lykkedes, og, og øh, nummer tre var så en mellemstørrelsebutik oppe i Aalborg på en par hundrede kvadratmeter. Det var også for at få prøvet af, hvad størrelse skal de her butikker have? Hvor skal de ligge? ind i centrum eller i udkanten, hvor der er parkeringspladser og billigere kvadratmeterpriser? Det, I starten der testede jeg alting, fordi man vidste det jo ikke. Men øh, succesen, den var jeg sikker på allerede om aftenen dag et. Men når du kan få hundredvis af mennesker til at møde op på åbningsdagen, når du åbner en ny butik, hvad er det, du kan? Ja, det er jo et godt spørgsmål, men, men det øh, det er at, at, at tænke anderledes. Altså øh, lave noget, der ikke lige har været lavet før. Øh, og det gør jeg her, uden at, uden at have penge til annoncen, fordi... Øh, jeg havde en hel i Aarhus i 1979 med, i firefarvet. Jeg tror, det var den første firefarvede annonce, der var i Aarhus Stiftstidende. Og så en hel I dag er den prisen næsten det samme, om den er sort-hvid eller firefarvet, men dengang var det minimum tre gange så dyrt for en firefarvet som, som for en sort-hvid. Så det var en vanvittig investering. Men, men det er det der at det mod til at sige, du kan jo ikke bare øh, viske til øh, alle i Aarhus, at, at, eller til nogle få i Aarhus, at, at nu åbner Jysk Singletorslager. Så, så øh, jeg har altid brugt det der med sådan nogle næsten happiness, altså noget folk virkelig kunne se og kunne snakke om og kunne øh, forholde sig til. <coughs> og det har jeg så som sagt gjort fra første dag af. Fordi det var virkelig hele satsningen. Det var at putte så mange penge i en annonce. Og det er ud fra den tanke, jeg altid har haft og stadigvæk har, at hvad hjælper det at have en god vare, hvis ikke der er nogen, der ved, at du har den. Så, øh, og du kan ikke bare være ved at gøre som andre. Der kan du ikke øh, få folk i tale. Du skal, du skal gøre det på en anden måde. Du skal, du skal vende tingene lidt om. Og det er måske også derfor, at jeg har haft det samme reklamebureau i alle 30 år, for jeg tror ikke, der er andre reklamebureauer, der vil finde sig i det, at de ingen indflydelse har, men, men accepterer at gøre de tåbelige ting, som, som jeg har fundet på gennem de 30 år. Det, det tror jeg, det er den største del af min succes. Det er tydeliggørelsen af min virksomhed. Så selvfølgelig et lille købmandsgen, det hjælper jeg nok også til om det er en annonce, eller, det, eller hvad det er. Altså, jeg, jeg føler alligevel, det er det samme i dag. Der er ingen af mine medarbejdere, inklusive min administrerende direktør osv., der overhovedet turde tænke tanken Kina. Men i dag har vi 60 øh, mennesker derude, inden øh, butik 1 åbner. Øh, og der skal lave store centrale lærer, der skal lave systemer, og du skal næsten kan sige, ni har meget, uh, det er vist noget med goddag, uh, jeg har godt tilbud, eller noget i den stil. Men, men uh, det, det, skal der jo gigant mod til, og, og pludselig at og, og smide sig på sådan et, et, et gigantmarked, hvor man kan sige, jamen det kan også være, måske ikke knald eller fald, men, men det er dog en, en stor satsning så jeg føler ikke, at der er så stor forskel på, på den firefarvede i årstiftetiden, og så til åbningen i en helt ny verdensdel. Så altså i starten, der var min, min markedsføring, der var for det første det der, at lave nogle utraditionelle, både med farver og også i utraditionelle størrelser, og, og, og på den måde, men i hele taget bruge meget på markedsføringen igen ud fra, at hvad hjælper det at have nogle gode, billige varer, hvis der ikke er nogen? Det ved det øh, Og sidenhen, altså, hvor jeg begyndte at bruge mig selv i, i markedsføring, jamen det var jo også noget, jeg havde set, og så videre i, forholdsvis i USA, tænkte jeg, jamen, hallo, det, det, er der, det er der ingen herhjemme, der, der nogensinde har gjort, så øh, så må det være, være smart, fordi det var jo også varetyper, som en dyne og en madras, hvor man ikke sådan lige kan se, hvad der er inde i, så det, det, det kræver en tillid, og den synes jeg, jeg kunne bedre skabe ved at, at sige, goddag, jeg hedder Lars Larsen, jeg har et godt tilbud til dig, Æh, ved at jeg selv var købmanden, og at jeg selv stod frem, så skaber det mere troværdighed, end, end hvis du bare får en skuespiller, eller, eller en hvilken som helst anden til at fortælle om den vare. men at du selv som indehaver gør det, det tror jeg, det var med til også at få forbrugeren at skabe den tillid, der skal til for at købe en dyne eller en madras. Og det var det, det hele startede med, og det blev hurtigt en, en stor succes i Danmark. Men du kaster da også ud i nye eventyr. Jamen altså, efter fem år, der var vi jo langt hen, og vi havde nået de 40 butikker, som var mit mål fra starten, og endda lidt flere. Men jeg kunne også se, at øh, så var Danmark jo heller ikke større, øh, så, så der var jo ikke plads til ret mange flere butikker i, i Danmark. Ellers så blev den hen ad vejen, så det vi nærmer os de 100, men, men øh, dengang var der måske kun plads til 50-60 butikker. Og hvad så? Altså, jeg kunne jo mærke på stab, min stab og alt det, at, øh, at det var sundt og. og, og, og god købmandskab og, og, og drive på den måde, at der hele tiden var noget foran, øh, at vi skulle videre. Så jeg måtte jo til at tænke ud over, over landets grænser. Øh, jeg kunne ikke selvfølgelig have en frustreret periode, hvor jeg så troede, så kunne jeg bare begynde at lave skobutikker, og så kunne jeg bare lave øh, alt muligt andet øh, og rejser og, og hvad ved jeg. Øh, men jeg fandt hurtigt ud af, at det var bedre øh, med skomager at blive ved din læst, Uh, og så uh, satte sat på det, uh, at at Jysk var god til, og det var jo sengetøjen. Så uh, jeg kigger på Norge og Sverige, jeg kigger på Tyskland. Uh, og der må jeg nok sige, at uh, det undrede mange, at jeg valgte Tyskland som uh, land nummer to. Uh, der vil uh, mange nok have, have gættet på, på Sverige eller, eller Norge. Men øh, det er jo sådan sund fornuft, at Tyskland, vi har vores centrallager i Vejle, der var kun øh, begrænset kørselsafstand til at køre vejen over grænsen sydpå. Og så den væsentlige grund for mig, det var, at øh, der var ingen øh, dyre betalingsbruger, øh, og der var heller ingen øh, færger, øh, eller noget, man, man skulle... Øh, vi koste en masse på. så Jeg kunne se, at det var langt billigst for mig at transportere vejen sydover. Så derfor blev det, blev det Tyskland. Æh, selvom en gang den dag i dag, jeg kan da begå mig på tysk, men så er det da heller ikke bedre med mit tysk, og, og de folk, jeg er ansat, det var simpelthen ikke meget bedre. Æh, men sådan noget, det kan man jo lære. Æh, <tryk> så i. 84, der havde vi fået lavet et setup øh, til det tyske marked, troede vi. Men øh, det viste sig jo hurtigt, at, at det, det var jo håbløst forkert, næsten alt, hvad vi lavede. Altså, alt var andre størrelser, og øh, farverne, øh, der må man sige, der har jeg tiden med mig ved, at man vil være øh, global. Øh, verden bliver mere og mere ens det var den ikke for 30 år eller for 25 år siden. Altså når det var, når det var Lilla, der var mode herhjemme, så var det en kedelig mørkebrun, der var på mode i Tyskland og så videre. Så, var så, så, så til mange du overhovedet ikke til, til, det tyske marked. Men øh, nu var vi jo i gang, og som stadig jyde, jamen, så måtte man jo, når man sagt A, så må man også sige B, og så videre. Så, vi fik tilrettet på det tyske marked, og efter en par år eller tre, så begyndte det at se, se fornuftigt ud, og, og at vi har fået tilpasset varerne til, til tyske størrelser, til et tysk marked. Og ja, jeg havde jo troet, man kunne gøre som IKEA, der man på mange markeder bare bruger svenske størrelser, men øh, det har vi ikke rigtig format til. Øh, så øh, vi... vi øh, der gik en tre år inden, at, at der var overskud i det øh, på det tyske marked, men, men da det så begyndte at se fornuftigt ud, jamen, så var det jo bare at køre derud ad. Jamen Det er så de 25 år, og det i Tyskland er jo faktisk ved at være ved at halvdelen af virksomheden. Øh, de, de er, Tyskland og så Østrig, de har jo halvdelen af alle. Øh, jysk butikker, og hedder ikke jysk, men Danish Spændende Lager. Jeg vil selv beslutte, hvornår, og hvornår jeg ikke føler, at jeg er, kan øh, Det er noget, man, man, man kan mærke på, på sig selv. Øh, er det, er det blevet for faglig anderledes end, en, en tidligere? Skal der andre kvalifikationer til? Når den dag kommer, så, øh, så trækker jeg mig. Men jeg vil sætte væk over at, og, at komme i min virksomhed og og, og og kigge det hele ned ovenfra. Men øh, det er noget med igen at, at, at vide nok om sig selv og hvornår tid er øh, til at trække sig fra, fra forskellige poster. Men øh, jeg har mig at blive 100 år, så jeg vil blive ved at komme i virksomheden. Jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan slå øh, Herr Møllers rekord. <laughs> Det er mit mål. <laughs> Men øh, andre kræfter, yngre kræfter, skal hele tiden til. Det, det er også væsentligt. At så man bare kan sidde og, og følge med og, og ændre lidt kurs, hvis, hvis man er på vej i en forkert retning. Mit job i dag er jo blevet meget mindre stressende, fordi jeg har dygtige folk på, på alle poster. Så jeg kan uddelegere alt, øh, mere eller mindre bortset fra at, at holde skuden på rette kø. Hvad består, en, hvad består en typisk hverdag så i for dig i dag? Jamen, den er jo meget forskellig i For det første, så når du har 34 landes virksomheder, og skal holde lidt øje med, hvordan det går i de, lande, i de enkelte lande, og, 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 og hvordan økonomien ser ud og, og så videre, så er der jo ufattelig meget læsestof. Og det, det bruger jeg meget til også at sidde derhjemme privat, i stedet for at skal være på kontoret kl. 8.00 eller noget. Så bruger jeg i dag meget luxøst og, og sidder der en god kop kaffe eller noget og, og og læser mange af tingene. Jeg har også andre virksomheder, jeg skal jeg skal tage mig noget af øh, og hvor jeg også sidder som bestyrelsesformand og det kræver også sin tid øh, og, og følge med i, i dem. Så det er en det er en blanding. Jeg, jeg prøver at, at, at blande mig så lidt som muligt i, i i de virksomheder, der går godt, og det er blandt andet Jysk. Øh, der er jo ingen grund til at, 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 at ændre på noget, der er en succes. Man kan være med til at, at, at få det videre, som, og, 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 og råbe højt til hele verden, at nu skal vi i gang i Kina, og, og så er vi jo nødt til at skal i gang i Kina. Øh, men, men ellers øh, en succes skal man aldrig. Man kan, man kan udbygge den, og man kan tilføje den noget, men, men man skal, som formand skal man ikke øh, blande sig ret meget i, i en succes. Jeg blander mig også stadigvæk i indkøbsafdelinger og er med ude på øh, messer rundt om i verden, fordi der kan jeg stadigvæk få snakket med, med gode gamle leverandører. Øh, det er også noget, man skal lige holde. Øh, mange unge vil jo nok mene, det er ikke særlig vigtigt, men øh, de ved godt, hvis de får problemet så, så kan de bare komme til mig, fordi at jeg kender personligt ejeren af virksomheden, fordi jeg har været derude, og mange af dem, er, er de, dem, dem kender jeg på meget, meget tæt hold. Og det er også noget, jeg bevidst har arbejdet med igen med alle årene, at, at, jeg, jeg vil have et nær forhold til mine leverandører. En Bøge er nok en lidt anden type. Han vil holde den på afstand, så han kan fyre den, hvornår han vil, og så, videre, og så videre. det er to forskellige øh, ledelsesformer, men, men, og de er nok gode på hver sin måde. Men har man problemer med, og med min ledelsesform, der kan jeg altid gå helt til øverste hoved og få løst dem. hvis man ikke har dem tæt ind på livet, så har man kun næsten et at gøre, det er at fyre dem. Så øh, det er hver sin måde, men, men de virker begge, begge måder. Men øh, for, for mit vedkommende, der kender de fleste af vores leverandører, der ligger tilbage fra da jeg øh, sad på topposten. år tilbage, altså, der var der jo ikke en telefonnummer af alle vores leverandører, eller der var ikke en pris, jeg ikke kunne i hovedet. Det kan min direktør i Tyskland stadigvæk, han, han har kørt samme system som, som jeg, og, og jamen, øh, hvor de unge i dag øh, støtter sig meget til, til det skrevne ord. Vi kendte hinanden bedre dengang, øh, på alle punkter. Vi kendte også direktørens børn, og konen og så videre. Øh. Det, det er jo sjovt. Hvor er Jysk henne om 50 år? Ja, det vil være spændende. <tryk> øh, jamen, jeg håber, at den, den er derhen, hvor at det står i i min testament og lignende steder, at også fremadrettet skal. De fleste af pengene, der er indtjent i Jysk, de skal bruges til at, at, at gøre øh, Jysk verdensomspændende. Øh, så at vi, øh, at vi bliver verdens øh, McDonald's inden, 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 for, øh, inden for sengetøj. At vi skal lægge hele verden i seng. Det når jeg nok ikke, selvom jeg forventer at blive 100 år. Så så når jeg nok ikke at, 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 at opleve det, at, at vi er færdige. Vi, men det, det, vil også, det vil også blive kedeligt, den dag vi... Men virksomheden skal jo hele tiden holdes i, i gang, så der bliver nok også noget at lave efter den tid, men... Der regner jeg da bare med, at der er 10.000 øh, butikker rundt om i verden. Øh, tættere kan jeg ikke komme det. <laughs> men vi skal hele tiden øh, blive ved. Det kan også være, at de er blevet en, uh, lige store som en Ikea. Altså det er sjovt at tænke 50 år frem, ikke? Altså vi startede med, med en gennemsnitsbutikker på, på 400 kvadratmeter, Nogen var helt ned til 40 kvadratmeter. I dag er de vel 1.200 til 1.500. Uh, om 10 år er de måske uh, 3 4000 Og hvad er de så om 50 år? Så, så øh, der er mange muligheder, hvor er ønsker øh, hvor store er de, øh, men øh, jeg er sikker på at de er der, og at de er næsten over hele verden.